sammen, og velkommen til den her video. I dag har vi tænkt os at lave nogle flere trickshots og nogle trampolintricks. Velkommen til trampolintricks. Jeg gætter på 17. Velkommen til fodboldskolen. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og klik her, hvis I skal abonnere til vores kanal. Og klik her, hvis I vil se vores seneste video.